Hej så alle sammen. I dag så er det torsdag den 16. og Tigga Ridestyr holder sådan et event, som jeg skal med til sammen med den yngste datter, Tille. Så jeg vil ligesom tage med og se, hvad der sker i løbet af dagen. Og det synes det klør. Nu kommer jeg lige lidt tæt på. Og så kommer Marianne Eiby, som jeg håber på at mødes, eller glæder mig til at møde hende, fordi hun er mega sej, synes jeg. Ja. Men jeg vil lige vise jer på, fordi det plejer jeg altid at gøre. Jeg har en trøje, hvor der står et eller andet play. Jeg kan ikke læse. det er ikke noget, det er spejlvendt. Det er lidt for avanceret til mig. I sådan noget military noget. Den er meget dejlig at på. Sådan en grå ripped. Det kan man ikke se. Hvorfor kan jeg ikke se det? Ripped. Ripped knee. Og så nogle støvler og sådan noget, som jeg skal på. Men ja, det var ellers det. Og så håber jeg, at I følger med. Så vi ses i næste klip. Det her er min forældres hund, og den er rigtig, rigtig sød. Den hedder Balto, og den har sin egen YouTube-kanal. Der ligger et link nede i beskrivelsen. Og så, ja, den hedder Balto, det ser jeg lige før. Og så er den faktisk næsten 13 år gammel, så det er en gammel hære. Men altså, det kan man ikke se, synes jeg, fordi han havde ikke rigtig nogen grå hår, så han ville lige en George Clooney, tror jeg, hvis han var menneske. Halløj, nu er vi ved Tigga Ridestyr, og det bliver så spændende og så hyggeligt, og det er Tilde, som I nok kan se, som jeg har set før. Så, yay! Halløj, nu har vi været inde i Tigga Ridestyr, og jeg har købt nogle ting, som jeg nok skal lave en lille haul med. Og det er super hyggeligt. Godt til det. Yes, nu regner det lidt her. Det er ikke så lækkert. Nej. Og jeg kan ikke love, at jeg ikke køber nogle flere ting, fordi de har virkelig mange flotte, flotte ting. Altså, det er virkelig super nice. Så ja, så nu. Røg. Nu er vi på vej ned af en lille, eller en vej, som vi har her. Man kører ind til sådan for motionere lidt, kan man godt sige. Eller sådan, måske ikke for at være derinde hele tiden, for at lave lidt andet. Så det er bare sygt hyggeligt. Vi går ved deres ridebane, som I kan se her. Det er virkelig fedt. Det regner lidt. Det er ikke så sjovt. Så ja. Så nu er vi på vej tilbage. Vi har gået ned ad den der vej. Og jeg lugter lidt her. Han lugter kolort, siger jeg. Ja, det gør jeg da. Men det er nok fordi, der er kolort. Ja. Og vi glæder os til at møde Marianne Eiby. Godt til det. Mega! Mega! Og så det har vi her. Ja. Ej, de må jo ikke se det endnu. Nej, men de må jo ikke se det i posen. Nej, så var det rigtigt. Ha! Klart. Så vildt, altså. Jeg så hende stå med ryggen til, og så var sådan lidt, oh my god, oh my god, oh my god, det er Marianne Eiby, det er Marianne Eiby, og så betalte jeg for mit ting, som jeg skulle købe, at vi sådan en haul, eller lave en haul, og så gik vi hen til hende, og så sagde hun, at hun kunne huske mig, fordi jeg har skrevet lidt sammen med hende. Fucking vildt, og hun har set nogle af mine ting inde på Hestegøret af. Fucking vildt, mand. Så nu venter vi på, at mine forældre og min søster kommer og henter os. Og så vil vi ellers derhjemme. Og vi har faktisk snakket med Marianne Eiby mange gange. Lidt vildt udsigt. Ja, jeg kan ikke snakke. Det er lidt vildt, synes jeg. Lidt. Det er meget vildt. Så, og det er bare effing fedt.
Så jeg bandede ikke. Der kommer Tilde. Jeg har godt set dig, Tilde. Nej! Jeg har godt set dig. Jeg kunne se dig i min skærm her. Nå, men Fint det også, når du kan se mig. Ja. Nå, vi står i hvert fald bare og venter på, at vi kan komme hjem. Ja! Og mine forældre, de har Burger King med til os. Ej, jeg tror ikke, de har en hel Burger King med vind. Nej, det har de nok ikke. Men de har nok kun hvert fald burger med. De har burger for Burger King, ved jeg. Så det er bare mega lækkert. Hej, så er vi kommet hjem igen, og det har været en super hyggelig dag. Vi har sat Tilde af, fordi hun skulle videre ud i Storcenteret og spise på Jensens Bøfhus. Og mine forældre og søster, de havde købt Burger King til os, som jeg også sagde. Det klæder lige. Det var jo bare super dejligt, og det var simpelthen så fucking awesome fedt at møde Marianne Ejby. Det var bare... og da jeg så, at de lavede den her event, så tænkte jeg bare, at jeg skal møde hende, og det kom også til, og jeg snakkede med hende flere gange, og det, hun er Marianne, hun er så sød, altså. Jeg elsker at se hendes videoer, fordi hun er sig selv, og det var bare fedt. Så ja, så det var det. Men det var i hvert fald det for den her vlog her, og jeg håber, I kunne lide den og give den et like, hvis I kunne. Og så ses vi bare i min næste video. Og husk at følge mig på mine sociale medier. Link nede i beskrivelsen. Så vi ses. Hej hej!